To sekunder, skal jeg. Jamen, kig lige. Ikke lige nu. Skal jeg. Så. Gør det stadig ondt? Det er lidt. Har du husket at lægge tanden under buden? Nu skal du skynde dig at sove, inden tandfeen kommer. Jeg vil se hende, når hun kommer. Det må man ikke, når man er barn. Ved du hvorfor? Det er fordi, at hun er lavet af magi. Og hvis du ser hende, så forsvinder hun. Så nu skal du skynde dig at sove. Godt. Ja. Natten skal. Mor. Okay, den 28. Slet ikke en del af planen, jeg kan slet ikke forholde mig. Og hvornår er det, de vil have den? Mor. Ja. Jonas, vil du være, jeg bliver nødt til lige at ringe tilbage til dem 2 minutter. Okay, godt. Hej. Hvad er der? Ja. Tandfen har glemt at tage min tand under hovedpuden. Det var Jonas, jeg talte med. Og han har lige talt med tandfeen, faktisk. Og hun har ikke været her, fordi hun er løbet tør for guld. Så hun er hen og hentet noget i Feland. Og det var derfor, at han lige ringede og sagde det. Så han har lige snakket med hende. Hun kommer tilbage. Ikke også? Der går bare lige... Hun kommer lidt senere, skat. Så hun kommer? Hun kommer. Hun kommer senere. Hun skal bare lige... have noget guld. Ikke også? Du må lige have lidt tålmodighed. Hvad laver du? Tandfeen, hun sidder fast i Feland. Så nu har tandfeen heller ikke tid til mig? Jo, skat, selvfølgelig har hun det. Hun er bare travlt. Ikke også? Jeg hjælper hende bare. Hvorfor sidder du der helt alene?
Tandfeen er bare så dum. Hun holder ikke, hvad hun lover. Tror du stadig på tandfeen? Ja da, gør du ikke det? Nej, det er længe siden, jeg har troet på hende. Nå, jeg skal hjem. Vi ses. Hej. Prøv at komme her. Kan du se, hvad det er? Nej. Det er en regning. Det er pissekedeligt. Så skal vi ikke lave noget andet i stedet for. Prøv at se, hvad man kan gøre. Dut. Hvad vil du have for en farve? Så tag den rød. Ja. Okay. Det er dig og mig. Må det dig og mig? Ja. Vi er fine, hva'?